så meget, at vi må advare mod nattefrost en gang endnu. Og det bliver især i det indre Jylland, man kan forvente det. Og så ellers bliver det tørvejr. Men i morgen, der bliver der altså også tørvejr, godt nok. Og der er ligesom i dag meget solrigt i Nordjylland og også ved vestkysten. Men i løbet af dagen vil der ind over Sydsverige kunne dannes nogle regnbyer, og de kan måske nå ned til Bornholm sidst på dagen eller til aften, og måske også strejfe det østlige Sjælland. Men bortset fra det, så bliver det tørvejr. Og så bliver det også lidt lunere, 12-15 grader, og det vil føles endnu lunere, fordi vinden som sagt tager af. Det bliver kun et sted mellem 5 og 10 meter i sekundet fra nordvest. Og så skal vi så se, hvad skyer der var. I aftes passerede der et svagt regnområde østpå her, og så klarede det op. Vi så lå så i nordvestenvinden nogenlunde beskyttet af de norske fjelde. Men nu skal vi lægge mærke til, hvad der sker heroppe. Der er nemlig ved at opstå en snorbasse, og det er godt nok i de højere luftlag. Der er ikke ret meget i de lavere, men den kommer til at ligge der og dominere de næste par dage og gøre det en lille smule usikkert, selvom det ellers formodentlig bliver tørvejr. Så er der noget på vej herude, som først kommer sidst på ugen. Og lad os så se på europatemperaturen. Ja, det er altså stadigvæk sådan lidt halvkøligt hele vejen ned her, med varme på begge sider og specielt over i det russiske. Men det er altså ved at blive varmet op så småt. Og det kan vi så se her på skemaet. Altså stort set tørvejr regner vi med. I hvert fald frem til Kristi Himmelfartsdag. Stigende temperaturer og svag vind, men fredag kommer der nok en front ind vestfra, og så kan give forbigående regn. Det var så alt for den her søndagsavis. Vi er tilbage om en uge. Der er almindelige tv-aviser i morgen til sædvanlig tid, og så sport lige om lidt. Tak for nu.